og velkommen til den her video. I dag, der skal vi spille Roblox med min lillebror. Hej. Det er jo Malte. Okay, lad os komme ud af det her slot. Okay, der er lava der, og ham der, okay. Hej hej. Og så gør hun det. Okay, hun klarer det faktisk. Jeg går bare udenom. Vi skal tage en nøgle her. Jeg har lige taget en nøgle. Godt. En hemmelig nøgle. Den kan ikke bruges her til katten. Jeg tager den i hvert fald med. Okay, lad os op. Her får jeg... Okay. Det talte ikke. Det gælder ikke. Ja, bare husk at vente på mig. Så jeg kan følge med. Du er alt for hurtig. Okay. Okay, de her brædder, de knækker. De knækker. Jeg overlevede. Men jeg tror ikke, jeg kommer op igen, så... Knækkede dine brædder? What the fuck? Nå, men jeg skal hoppe her. Jamen, jeg lander der, hvor du lander også. Nu knækker brædderne nemlig ikke. Sådan der. Ja. Perfekt. Tjek på. Ej, jeg hoppede det lige ud over. Men jeg fik checkpointet. Ja, det var det vigtigste. Pas på. Ja. Og du dør. Hvordan døde du ikke? Der døde du rimelig hårdt. Der er en viking. Okay! Hvad er det? For satan. Undskyld, bandermænd. Ja, der er rimelig meget en viking. Der er ikke en viking, en sådan... Lad os skynde os at komme op. Ja. Du må ikke være hurtigere end mig. Men mig, der skal være det hurtigste. Checkpoint. Checkpoint. Okay, what the hell? What the fuck? Ikke gå over til kisten. Ja, det er fordi det jeg gjorde. Nu har jeg fået... Jeg har 2 nøgler. En gul kile. Nøgle og en sort en. Yellow. Hvad gør den herovre? Hallo, vi kan snakke med ham her, Noah. Okay, jeg tror lige, jeg blev brændt levende. Nej, vi skal bruge den yellow nøgle til at åbne døren med. Ja, men jeg er i gang med at brænde her. Jeg kan komme ind til det igen. Du må gerne lige give slip nu. Tak. Og jeg tror, skal jeg reset character eller hvad? Respawn. Sådan der. Og den går jeg ikke over til. Jeg går over til den her. Okay, det gør jeg ikke. Og jeg overlevede lige det der. Sygt. What the hell? Og skal jeg have den gule nøgle igen eller hvad? Det var den gule nøgle. Sådan der. Okay. Hvad så? Kan jeg komme hernede i? Ikke gå ind i snoren. Ej. Det er ikke planen. Det er helt taget ikke planen. Vi skal løbe. Ej, det planen er, at vi skal flygte, Malte, okay? Malte, vi skal bare logge 100% ind og flygte, okay? Okay! Hold da op. Malte, bagefter den her video, så skal du prøve at se det der på grund. Det var godt nok sygt safe. Mega sjovt at spille med dig. Tak. Og lige måde. Ja. Der er endnu en. For satan. Jeg ramt hårdt. Kommer han stadig? Ja. Jeg er gul. Ja, jeg er også gul. Han ramte mig 2 gange. Hvor er det en nøgle? Det er svært. Okay, det er svært. Ja, er det bare... Cool. Og så er det bare op i folkepengene. Okay. Så det er bare gå ud i siden. Der er endnu en. Der er to. Okay, der er tre. Der er 2 efter mig. Løb.
Okay. Jeg kan se dig, Malte. Okay, selvtor det hele der. Ja, Malte. Ikke gå i bjørnefælderne. Ikke gå i bjørnefælderne. Okay. Gør de ondt? Au. Ja. De gør rimelig ondt. Ja. Kunne jeg godt mærke. Men jeg klarer det. Ja, det gør jeg. Lad os kravle op stigen. Og pas på, der er endnu en. Der er endnu en. Okay, hvor skal vi hen? Okay, det er herovre, vi skal hen. Eller jeg løber bare en eller anden vej, jeg håber på det. Okay. Er der langt ned, Malte? Ja, den fortsætter alligevel i noget tid. Okay. Skulle bare lige vide det. Skulle bare lige være sikker. Jeg venter. Jeg kommer nu. Eller det gør jeg så ikke lige forløb. Jeg kommer op. Nej. Perfekt. Den skubbede mig op. Jeg tror ikke, du skulle røre snorene, for at være helt ærlig. Kan vi se, hvad der sker? Nej. Kan du ikke lige prøve at mærke det? Nej, det går nok. Der kommer et tog. Tog? Nøjeren. Det ligner det. Er det togskinner? Nej, det ligner de der porte, de åbner, så rører man ned i pigge. Ja, det er nok bare godt. Ja. Bare lige, nu er lavet det, eller... Er det varmt? Lavet det er lidt varmt. Okay. Det er lidt varmt. Okay, du er med. Du er speedy jo. Hvad er det for nogle syge outfit, vi er på? Skal vi lige lave en skotest her? Ja, skoene, de er stilige nok. Der er en player her. Pepperoni eller noget. Jeg ved ikke, jeg forstår. Det ligner lidt mudder. Okay. Okay, jeg stod seriøst på mudder. Ja, what? Hvor det er en, hvor hvis du rører, så dør den, så kommer der pik ned også. Så det er faktisk lidt samarbejde i. Ja. Okay, ja. Jeg er død. Den forkerte vej. Det, Så jeg venter nu, hvis du dør. sådan der. Hvis mate nu dør ikke også. Ej, Malte, jeg døde. Jeg døde, selvom jeg stod i det sikre sted. Okay. Det er da fantastisk. Og så skal jeg bare flygte langt væk, på grund af, hvis det er, at du falder, ikke? Okay, sådan der. Og hvad er det her for et sygt sted? Hvad er det for et sygt slot alligevel? Går bare ind i, okay, vi går bare ind i munden på ham her. Uden at endda tænke over det. Hvad er det her? Hvad er det på den? Jeg pugler bare. Jeg er klar til en stor oplevelse. Du kan ikke styre, kan du? Okay, den er smadret. Den er rimelig smadret. Den er rimelig smadret. Døde du? Ja. Okay. Jeg klarede åbenbart det der. Jeg ved ikke, hvordan jeg klarede det, men jeg klarede det. Jeg venter på dig. Jeg venter på, at du kommer flyvende. Og jeg kan se en, der kommer flyvende i hvert fald. Jeg var lige for... Okay. Jeg var lige for kugler i hovedet. Der er en mand. Jeg forstår rigtig meget en mand. Hvad? Der er sådan en her. Jeg trækker i den. Hvad gjorde den? Okay, vi skal derhen. Vi skal så meget derhen. Hvor er du henne? Vi skal herhen. Jeg troede,
troede lige, vi var fanget. Det går godt nok hurtigt, den her gamle elevator. Ja, skal vi se, om vi kan komme ud. Rimelig meget. Vi skal se, om vi kan komme ud. Hold da op. Okay, det ser nøje noget. Eller er det igen? Vent lige. Ikke rør de der. Ikke rør de der. Tror du, det er miner? Ja, jeg klikkede på en, så du ved. Der er også andre spillere, så det er sådan lidt svært. Okay, hvordan kom du ind her? Hvor nøjeren. Så de her, de er lidt skarpe. Okay, jeg døde, fordi jeg hoppede med hovedet op i den. Okay. Det lyder da rart. Hvor er jeg dårlig til sådan noget her. Ikke rør den, mand! Seriøst, de her spillere her, ikke? Jeg er her igen med jer. Lad være. Hvis det er hende her. Det er hende her. Hun klikker. Ja. Ej, i rødhår her, ikke? Hun sidder hele tiden og klikker, når du går i gang. Gør hun synes det? Se. Prøv at gå i gang med speedrun. Ja, jeg gør det. Nej, seriøst. Hvor er de dumme. Okay. Og så gør hun det igen. Seriøst, hun er irriterende, mand. Jeg nåede det. Ja, du dræbte dem. Ja. Nej, du dør jeg. Nu skal du igennem det hele igen, Malte. Nej. Jeg Yes. har taget checkpoint. Hvor er du på vejen? Og jeg har taget checkpoint her. Ja, det har jeg også. Det er et umuligt hop. Ej, det er muligt. Det skal bare være skillet. Okay, det var rimelig Det andet er irriterende. Ja, det andet. Nummer 2 er umuligt. Okay. og det er nummer 1 også, hvis man er handicap. Okay, der er skeletter nu. Pas på skelettet, Malte. Seriøst, man kan jo ikke. Hvordan gjorde du det? Du skal bare hoppe sådan lige på kanten. Så skal man bare speedhop. Hop. Det er der skelet. Ja, fly. Og så og så nej! Okay. Nej, jeg døde af skeletterne. Okay, jeg bekæmpede den åbenbart. Jeg lavede sådan en salto. Okay, der er 2 skeletter. Og de skader rimelig meget. Du kan ikke fange. Du kan godt fange mig. Nej, seriøst. Jeg kan bare se mit hoved. Sådan noget. Jeg leger med dem. De jagter os Yes. hele vejen. Different. Hvad gør den her? Cool. Og så spawner den. Så lad os lige gøre det igen. Okay, der er langt ned. Lad os vente. Lad os prøve at vente. Ja. Sådan her. Nej! Altså er vi jo... Nej. Okay, altså tilløb. Og så hop. Yes. Nej. Jeg må altså sige, den er lidt svær, den her. Ja, den er rimelig svær, men vi får sådan en boost, fordi at ligesom går sådan mod. På det rigtige tidspunkt. Har jeg klaret det? Ja, jeg klarede det. Eller... Ja, jeg klarede det.
Og jeg klikker lige checkpoint. Hvor mange gange drejer den seriøst modsat? Ja, og det er den sidste. Ui, og farvel. Ja. Ikke klik på dem der, tror jeg. Det er nok en rimelig dog. What the hell? Ej, nu har klikket du på en. Nej, gjorde du? Nej. Okay, der er skeletter. Jeg ved, hvordan du skal bekæmpe dem. Du skal bare dobbelthoppe på dem. Hvor? Men det gør jeg, men altså... Hvordan dør jeg der? Det er som om skeletterne rød. Det er jo ikke mig. Okay, dobbelthop. Hvis du slår mig, så slår jeg ham. Ja, sådan der. Okay, endnu et fartøj måske. En hest. Ja. Jeg kan ikke ride. Nej. Min hest, den spærrer helt af. Okay, sådan der. Det er sjovt. Ej. Det er fordi, når jeg hoppede. Det er fordi, du hoppede ind i mig, så jeg døde. Okay, du kan godt gå i vandet. Ja, nu vil jeg nu af. Jeg er ikke engang inde i dig. På min skærm står du er ridder på min hest. Det gør jeg ikke. Jeg rider langt bag dig lige nu. Det var man i træerne. Det ved jeg ikke. Hvis du måske kører lige ind i dem, så kan det godt være, du dør. Det gør man. Okay. Så undgår jeg træerne. Okay, jorden forsvinder bag mig. Jeg klarede det. Jeg står og venter ved enden. Tak, hest. Du kan nok se mig. Tak for turen. Ja, det kan jeg faktisk godt. Men jeg klikker lige på checkpointet. Okay, der er sådan... Men seriøst, det er fordi, den er sådan zoomet ind. Jeg kan se dig. Ja, jeg kan se ham. Han er der. Det ser mærkeligt ud. No. Go, Malte. Kom så, Malte. Vi hæpper lige på dig, Malte. Det tænder jeg bare står stille. Ja, det gør det nogle gange, men så skal du bare stå stille, og så hoppe videre. Prøv at se. Seriøst. Det er også svært, det her faktisk. Jeg forstår ikke. Prøv at se der, så rører jeg bare igennem, at det hedder væggen. Aha. Eller sådan muren-agtigt. Okay, vi fik det virket. Malte, han havde bare lidt en skæv hest. Skal vi ikke bare sige det? Jo, lad os bare sige det. Men det virkede. En endnu innovator. Det er det. Yes, sir.
Okay, der er rigtig mange af dem der. Jeg skal bare lige banke dem. Og give dem en oven i skallen. For eksempel ham jeg skal have en. Sådan der. Lederen. Jeg skulle bare have en skud. What the hell? Det er ikke en dinosaur, men det er en drage, det der. No. Okay, så når den brøler, skal du gå ud til siderne. Det er nu. Hvad er det? Hvor nøren. Og så bare go. Ind til siderne. Og go. Helt ind til siderne. Og go. Går imellem benene på den. Det kan checkpoint. Hvorfor er du ikke enig, hvorfor dør jeg der? Du skal gå helt ud til siderne. Det er også det, jeg gør. Jeg går helt ud til siden. Du kan ikke være med ud til siden. Det er et kæmpe kolossalt slot. Der er her, og så er der der. Og så er vi oppe i nogle bjerge, og så er der vand. Men jeg tror, vi er nået til slutningen nu. Hold da, okay, jeg er slet ikke... okay! Jeg har ikke set, der var også nogen der syge vagter. De har i hvert fald nogle syge svær. Porten åbner, og vi kommer ind for. Vi tager hver vores vej. Det gør vi. Og vi hopper lige lidt. Og smadrer den der. Smadrer lige ham her. Vi hopper lige videre, hvor der er mig, og jeg er død. Hey. Det er fordi, når du stod i vejen, jeg har været ind i dig. Jeg står bare til ham heroppe. Sådan der. Checkpoint. Bare ikke slippe W. Jo, jeg tror faktisk, man skal slippe W lidt i den her. Ja, det skal man. Lidt. Det er bare så piu. Hvad? Jeg har stadig den her hemmelige nøgle. Jeg ikke ved, hvor jeg skal bruge den. Men det kan være, at jeg skal bruge den til sidst eller et eller andet. What the... Hvad er det her? Jeg gætter... Okay, du skal ikke røre med det, så brænder du levende. Okay, jeg rørte den seriøst, ikke? Kunstig var, hvor man godt må røre den. Der står 3 vagter her. På dem! Okay, vi skal dræbe 20. Kan du se det? Det er en boss fight. Okay, de spawner bare. Nej, de spawner bare. Der er skeletter og sådan noget. Jeg kan godt nok godt slave den ned. Ja, jeg døde. Er det ikke sådan umuligt? Ja, okay. Jeg gjorde det. Jeg venter hernede. Go, Malle. Seriøst, jeg har så minimalt liv tilbage. Ja, kom så. Hvad lige? Det er her, man skal bruge den hemmelige nøgle.
Hvis så bliver spist nu, ikke? Okay, vi har fået et badge award. Det vi har fået en secret. Vi klarede det! Yay! Jeg skal stå på skateboard. Dunk. Speedpad. Hvad er der Lige set mig. Ja, der er danseparty herovre. Jeg står på skateboard. Hvor er der skateboard henne? Ej ja. Min nu move. Hur. Så hur. Den Ja. er fuld speed. 360. Og jo. Wow, man kan hoppe højt. Virkelig. Speed. Hur. Ja. Hvad var det? Kickflip. Vi skal lige have jump pad. Okay, er vi klar? Hur. Okay, det kan man ikke med skateboard. Hur. Og så hur. Og så og så og så i. Og så. Malle? Ja. Hvor er du henne? Jeg døde. Døde du? Okay, det var der. Kom Malle. Kom herover. Skal vi ikke være blå? Ja, kom herover. Kom nu. Vi skal afslutte videoen. Ja. Men jeg siger tak fordi I er med. Det var en video med min lillebror. I må gerne smide et like, hvis I kunne lide at have ham med. På grund af så kan jeg vide, så ved jeg, hvis det er, jeg skal have ham med i endnu en video. Og mig og Malte, vi fik klaret slottet her, så det var rigtig godt. Men klik like og subscribe, og så ses!